godmorgen. Vi er på vej ud til Østerbro for at være med, når Pantene skal skyde en serie med Christiane. Det glæder jeg mig til. I dag der er vi på Pantene fotoshoot. Christiane er Pantenes nye ansigt i Danmark. Vi har brugt lidt nourishing treatment. Vi har lægget nourishing treatment inde på spidserne og lægger lidt heat protecting styling lotion. Og den lægger det hele færdigt med nogen ice shine. Jeg elsker at se sådan noget makeup og hår og sådan noget. Det er sådan meget pivet af mig. Jeg synes, at det er virkelig, virkelig vigtigt at pleje sit hår. Og altså, hår er en stor del af vores identitet, og det man, når man kigger sig i spejlet, det man sådan ligesom identificerer sig selv med, om man er rødhåret, mørkhåret eller lyshåret. Vi kan alle sammen godt lide at se godt ud. Vi kan godt lide at se velsoigneret ud. Det er også meget det handler om.